Hej derude, og tak fordi du lytter med. Jeg har skrevet en bog. Rent faktisk så er det en e-bog. Du ser den her i A4 udgave. Det er 108 A4 sider. Jeg har skrevet om historier om Rom. Hvor godt kender du egentlig Rom? De fleste de kan genkende til Peterskirken, Colosseum, Trevi-fontænen. Det er nogle af de helt store seværdigheder i den italienske hovedstad. Der kan nævnes flere. Der kan nævnes endnu flere store oplevelser, som ligger lidt uden for øjet normalt vil se i Rom. Og det er faktisk lige nøjagtigt nogle af de her historier, som jeg kommer ind på i den her e-bog. Mit navn er Henrik Nørby Langvang, og det er mig, der har bloggen forzaitalia.dk, hvor jeg siden 2013 har skrevet om Rom og Italien. Jeg har rejst i Rom i mere end 25 år, og i e-bogen der har jeg samlet mine bedste og mest tankevækkende oplevelser i den her e-bog på 108 A4 sider. Bogen har jeg kaldt 50 unikke oplevelser i Rom, og det har jeg gjort, fordi at det er nogen, der går ud over de klassiske oplevelser. Det kan være små oplevelser, det kan være store oplevelser, det kan være historiske oplevelser. Det er nogen, som ligger ud over det, som man normalt lige vil kigge efter, når man rejser rundt i Rom. I bogen der vil du finde nogle af de her skjulte oplevelser og historier, som fortæller noget omkring byen på den ene eller den anden måde. E-bogen vil også bringe dig ud i nogle kvarterer og områder i byen, hvor at du kommer ud i turistfrie områder, og hvor det hele er noget mere uspoleret og også på den måde mere autentisk. E-bogen er også bygget meget, meget simpelt op, således at det er oplevelser, som er lige til at tage ud og opleve. Her kan jeg lige se et eksempel på, hvordan en side i bogen ser ud, hvor der er en beskrivelse af attraktionen, selvfølgelig i overskriftsform. Så er der et billede, og så vil der være en lille beskrivelse af, hvad oplevelsen handler om, og noget om, hvor oplevelsen den ligger, og også hvor du eventuelt kan læse endnu mere, end jeg har skrevet om i e-bogen. Så det er sådan den måde, den er bygget op på. Kender du, jeg kunne nævne nogle eksempler også, som er med i bogen. Kender du for eksempel Pozzo's fantastiske værker i kirken, der hedder San Ignazio, de her loftsværker? Har du været ude i de her eventyrlige eventyrhuse i KBD-kvarteret? Eller har du oplevet katakomberne, som jo er helt unikke for Rom, hvor at, der er mange tusind kilometer grav under Roms byområde ude ved Via Appia Antica. Helt unikke oplevelser i forhold til Rom som by. Det er bare 3 eksempler, som jeg har taget med i den her e-bog. Og så jeg kan egentlig bare sige, at vil du opleve Rom på en ny måde, jamen så hent min e-bog ind på min blog forzaitalia.dk, og så kan du tage bogen med dig til Rom og få nogle helt unikke oplevelser med dig hjem fra den italienske hovedstad. Og også på den måde få nogle nye oplevelser. Det kan både være første gang, du er der, det kan også være anden gang, at der helt sikkert også kan være nogle ting at finde i den her e-bog, som du kan opleve. Tak fordi du tog tid til at lytte med her, og husk selvfølgelig at abonnere på min kanal her på YouTube, så du også får besked næste gang, at der ligger noget nyt herfra. Ci vediamo.